Dejligt at komme ud og røre sig lidt her. Fredag har været en intensiv uge med arbejde. Så jeg har trillet op langs Hillerød-motorvejen her. Gravelcyklen. Kører ind i skoven her, så bliver det lidt af noget kombirute i dag, men jeg kommer helt sikkert op over Farum og holde det her. Men jeg skal lige finde min vej i skoven. En af dagens lidt hårde bakker her. Ind igennem tunnelen her, skal op til højre. Og lige spil herover der. Ned lidt til. Hold da hårdt dag. Nej, dagens anledning her, så må det være kaffekonfat. Det er en dansk kaffestop her. Cranks & Coffee. En af de mange spor her. Fra bakken og så op mod tunen. Batteriet er gået på min skifter her, så det bliver totalt piskegris. Men det koster nok.